En klassisk actionfilm, en klassisk Hollywood-stjerne og en klassisk biljagt oplever Bullet Mystic McQueen lige om lidt. Leif Davidsen er aktuelt med endnu en roman, De gode søstre, og han er gæst i søndagens deadline kl. 23. For nylig interviewede Reimer Bo statsminister Porniop Rasmussen. Interviewet er faldet BT's redaktør Henrik Fortrup for brystet. Han mener nemlig, at på fik lov til at føre valgkamp. Henrik Fortrup møder rejmer Bo i paparazzi 23.20. Besseller har interview med den svenske og succesfulde krimiforfatter, Lisa Marklund, netop aktuelt med romanen Paradiset. Hun vil noget andet og mere end bare underholde. Då måste man ta det ansvaret och försöka göra någonting bra av det. Annars så kan jeg bare sidde her og och og sige: at jeg har ekstra klia mig på ryggen. Det er inte därför jag är här. Jag är här för att jag vill förändra någonting. Jag vill göra världen bättre för alla. 23, Steve McQueen spiller her den ubestikkelige Bullet, der med sine mænd bliver sat til at passe på et vidne mod mafianen. Vidnet bliver installeret på et hotelværelse, hvor han bliver overvåget døgnet rundt. Men snart står Bullet med et lige i hænderne og en bedragerisk sag, som han bliver tvunget til at opklare på egen hånd. Og det får alvorlige og farlige konsekvenser.